Kurs mod balance og bæredygtig omstilling. Kurs. Velkommen til den her præsentation om naalakkersuisuts forslag til finanslov til næste år. Under det her pressemøde, så kommer vi ind på en finanslov, som har nogle store udfordringer. Den kommer vi til at fremlægge. Der er 2 vigtige budskaber fra vores side. Og det er, at vi kan ikke blive ved med at køre, som vi kører nu. Derfor er vi nødt til at mindske og smidiggøre den store administration, der er i det offentlige. Og så for det andet, så er vi nødt til at være dygtigere til at have indtægter, end vi er i dag. Fordi med udgangspunkt i de udfordringer, vi har nu, så er der 864 millioner, som man skal lave besparelser på, fordelt over de 4 år, som man skal hente fra det offentlige. Det vil sige, at man mindsker den store administration. Og det er grundlæggende de ikke lovbundne udgifter, som man skal spare på. Og det er 469 millioner, der spares på tværs af det offentlige, og ved at skaffe flere indtægter. Og så som det andet punkt, så er der 395 millioner, som findes ved at spare på alle offentlige områder, drift osv., og der får man spare i gennemsnit 2,5%. Og på den måde så henter vi de her penge, og så som det næste, så har vi ikke kun gang i de her besparelser, men vi kommer også i gang med nogle reformer, som er absolut nødvendige i samfundet. I mange år, i over forskellige valgperioder, så har der været forskellige reformer, men der er stadig et stort behov. Og derfor prøver vi at finde en bedre løsning og en pensionsreform, som vi er gået i gang med at arbejde med nu. For det første, så er der en reformkommission, som skal sættes i gang. Og der skal der nedsættes en kommission, således at vi ikke kun kigger på os selv, men bruger øjnene udenfra for at se, hvordan er det, vi kan højne standarderne for samfundet. Det her analysearbejde kommer til at køre i år og næste år, og der er afsat ca. 5-10 millioner til det arbejde, således at vi kan få flere indtægter på sigt i den offentlige sektor. Og det skridt, det starter man på, altså reformenheden, det starter man på fra 2027. Og der vil man allerede kunne få gevinster af implementeringen, men i løbet af 2026 regner vi med, at et af de første skridt, der vil man kunne se allerede, således at vi for finansloven for 2027 vil kunne igangsætte de første initiativer. Og så som det næste, naalakkersuisut har til hensigt at lave en pensionsreform i 2026. I de seneste par år, i sidste valgperiode, så har man arbejdet med pensionsreformen, blandt andet ved at justere på nogle forskellige ting, og ved at fjerne samleverbidraget. Men der er behov for en samlet pension, kan man se. Og derfor er der nedsat en ekspertgruppe, som skal se på hele pensionssystemet og komme op med et forslag til en mere enkel og med et styrket pensionssystem.
således at vi over de næste år kan regne med sammen med partierne hvordan vi i fremtiden kan give nogle bedre løsninger for de ældre i samfundet. Og i forhold til det skridt, så er det første skridt, man tager i år, det er, at i forhold til den obligatoriske pensionsopsparing, så laves der nogle justeringer på den obligatoriske pensionsopsparing, hvor man midlertidigt afvikler træk fra pensionskortet, skattekortet. Der er nogle nødvendige skridt, som blandt andet er de ting, som vi er nødt til at gøre noget ved. Men så anser vi det også som bydende nødvendigt i forhold til det videre arbejde, at når vi siger, at vi ikke kan fortsætte som i dag, så er vi nødt til at vise det, og det kan vi gøre på den her måde. I de sidste par år, så er det desværre sådan, at ud fra forældrenes vilkår, så er der alt for mange børn, der bliver anbragt uden for hjemmet. Siden 2018 indtil 2024, så er det 15-20%, så er der en stigning på 15-20% af børn, der er anbragt uden for hjemmet. Og fra 2020 til 2023, så er vores udgifter til anbringelser steget med 35%. Det er en kæmpe stigning, som har en værdi på flere 100 millioner. Og det er det penge, vi bruger på at splitte familier ad og anbringe børn uden for hjemmet. Så det, som vi er nødt til at arbejde med, det er at arbejde med vores samfunds vigtigste ressourcer, det er børnene og det er familierne. Vi er nødt til at give nogle alternativer til anbringelser af børn uden for hjemmet. Det her med blot at anbringe børn uden for hjemmet, det er en ordning, som vi er nødt til at ændre på. Og det kommer Naalakkersuisut til at arbejde ihærdigt på, fordi ikke kun med tanke på de stigende udgifter, så skal man også give mulighed for børn og familier, som er ramt af det her. Så Naalakkersuisut for børn og familier, når han har været ude og besøge samtlige kommuner, så er man i gang med at planlægge, hvad man kan gøre i forhold til anbragte børn. Det siger vi allerede nu, fordi vi kan se, at vi ikke kan fortsætte i det her spor. Vi er nødt til at give de her børn og familier nogle bedre muligheder. Derfor er det vigtigt at gøre noget for at ændre den måde, vi kører på i dag, og det arbejde vil Naalakkersuisut være med til at arbejde på. I finanslovsforslaget så siger vi, at det er i næsten alle det offentlige, hele det offentlige system, at man skal spare, men sundhedsvæsenet, de bliver stillet særskilt, fordi vi ved, at der er et helt særligt behov for sundhedsvæsenet i samfundet. Derfor bliver sundhedsvæsenet friholdt fra de besparelser, som bliver gennemført på de øvrige offentlige områder. Også i forhold til PL-reguleringer, så får sundhedsvæsenet ikke en hel PL-regulering, men de får en halv PL-regulering. Og der er også andre prioriteringer, som vi kommer til at tage. Det er ikke alt, der skal spares på. Og her er det blandt andet
serviceaftalerne, blandt andet i Sydgrønland. Og fordi at der forventes, at helikopterruten til, eller landingsbanen i Sydgrønland åbnet først op i 2026, så vil man sikre på, at der skal udarbejdes et nyt servicekontrakt. Det samme ved en lignende løsning vil man gøre i forhold til Darajok, Naturinstituttets skib, med hensyn til transport af og hvorfor er det, at vi ikke kan fortsætte, som vi gør i dag? Og det en af det vigtigste, vi har, det er, at der er en voksende udgifter i det offentlige, også i forhold til den store voksende udgift i forhold til pensioner, som vi har drøftet de seneste årtier. Der er en voksende BNP, som er bremset op, og man forventer, at det offentlige indtægter falder. Vi bemærker nu den faldende globale inflation som det sidste, og det er den her, som er beregnet til 1,6% sammenlignet med FL 2025, som vi nu skal til at mærke. Og det er en af de ting, som gør, at økonomien ikke kører så godt for tiden. Og alle disse forhold har konsekvenser af, at vi bliver nødt til at gøre noget i finansloven og skaber også pligter til at gøre noget til den næste generation. Og en af de større udgifter, vi har i det offentlige, det er, at der er færre unge til at forsørge og give omsorg til de ældre. Og vi har planer om at udgifterne vil være 348 millioner kroner større i de kommende 4 år, og det er derfor, at vi har behov for en sammenhængende plan for budgetterne. Men disse forhold er ikke noget nyt, og disse forhold er et resultat af den spiralkampagne, der har været fra Danmark af. Og det er vigtigt at sige hertil, at koloniherrenes gøren har resulteret til disse forhold, som vi nu møder indtil også i dag. Under coronatiden og efter coronatiden har ført til nogle konsekvenser, og det giver et mindre aktiviteter i økonomien og i byggeriet. Og hvis vi kigger på hele økonomien, som kaldes BNP, så kan vi se, at den er faldet lidt. Og jeg har allerede gennemgået, hvad det skyldes. Og vi kan se, at inflationen stiger her. Igennem de sidste par år
har man kunnet styre eller holde styr på brændstofpriserne, men man kan se, at inflationen har vokset her i Grønland, men som er mindre end det, der har vokset i Danmark. Men derimod så har bloktilskud fra Danmark bloktilskuddet vil vi få mindre af, eller bloktilskuddet vil være mindre på grund af den lavere inflation i Danmark. Fordi bloktilskuddet bestemmes af inflation i Danmark og ikke i Grønland. Ledigheden lå på det laveste i sidste år, men nu kan vi se, at den er i gang med at stige igen. Vi kan se, at vi havde 1289 ledige sidste år, men nu er det 1780. Og det skaber nogle større udgifter for det offentlige. I forhold til indtægterne i det offentlige, så falder indtægterne fra landskat med 278 millioner. Og fra 1. marts har vi blandt andet indført et mindre personskat, og deraf kan vi også direkte mærke i den lavere indtægter for det offentlige gennem skat. Og lige nu er det som om, at økonomien i det offentlige er lidt langsommere end før. Men ressourcerenteafgiften forventer vi, at den falder med 61 millioner kroner over 4 år, særligt på grund af udviklingen i frejerfiskeriet. Og for det tredje er det helt særlige store ændringer. Det er udbytterne fra det selvstyreejede aktieselskaber, som forventes til at falde med 460 millioner. Det er en forventning, som vi har beregnet os frem til. Og det er en af de største grunde til det her, det er den dårlige økonomi med Royal Greenland, som forventes ikke have lige så meget indtægter som det forrige år. Og det samme fra de andre selskaber. Vi kan også se, at der er færre indtægter fra fiskeeksporten fra 2023 til 2024 og til helt frem til 2025 kan man se tallene her, at indtægterne igennem perioden, indtægterne er faldet, og derfor ud fra den situation, vi er i, hvor det største indtægtskilde, vi har, er i faldende tilstand, så er det meget afgørende, hvordan fiskeriet går i resten af året, som vil være afgørende i fremtiden i vores økonomi. Fordi
vores økonomi har baseret på fiskeriet. Hvis vi skal have det bedste likviditet, bliver vi nødt til at have en reserve på 10% af driftudgifterne. Men vi kan se, at vi i realiteten har under 10% af reserve, hvor vi kun har 661 millioner. Så derfor en af de grunde til, at vi siger, at vi kan ikke længere fortsætte, som vi er, det er, at reserven vil, efter beregningerne, vil falde med 4% i løbet af året. Man siger, at man allermindst skal have 400 millioner som reserve, for at være på den sikre side. Så, men derimod når vi under det 4 millioner på slutningen af året, så derfor har vi nogle store udfordringer. Men i det kommende år, og indholdet i forslaget for finansloven, har vi sat til at have overskud set over 4 år. Og vi har forventninger af, at vi kommer til at have 50 millioner på overskud i DAO. Så vi går efter at have en lille overskud, selvom vi har nogle store besparelser, og selvom vi skal have nogle store underskud de næste 2 år, men over de 4 år forventes at have en lille overskud i løbet over 4 år. Det skyldes, at vi skal køre efter regnskabslovgivningen, og det er en af disse krav, vi følger i regnskabsloven. Jeg kommer lige tilbage til det her slide, for ifølge finansloven og aftalerne, og jeg mener, at det er op til 400 millioner kroner, man har afsat til vandkraftværkerne i de forskellige steder i Grønland. Så de her 400 millioner, der er afsat til de her initiativer, og så er der også afsat 100 millioner til lufthavnsprojekterne. Og det er allerede med i planerne. Så det er blandt andet sådan nogle ting, der har gjort, at vores beholdning er faldet. Indtægter i 2026 er nu blevet mindre end vores udgifter for 2026. Og derfor har vi så et arbejde foran os med at skulle prøve at få det til at gå i balance, og det er det, som jeg allerede har forklaret omkring. I forhold til landskassens forventede indtægter, så kan man se, at det er 57%, som er overførsler udefra. Det vil sige, at det er danske midler og EU-midler. Vi har også skatter og afgifter, som udgør ca. 37%, og I kan se, hvordan resten er fordelt. I forhold til landskassen, når den får færre indtægter, så bliver den vigtigste effekt, at set
det er mest på grund af, at vi har fået færre forventede indtægter fra vores virksomheder. Og det er en ændring på cirka 12,7% mindre i øvrige indtægter, og det skyldes primært fald i udbytte fra AS'er. Og vi bruger vores indtægter på den her måde, og det vil jeg gerne forklare. Fordi i takt med, at vi har flere udgifter, hvor er det så pengene falder til fra vores fælles landskasse? I forslaget til finansloven, så er der nærmest 3,4 milliarder, som bliver brugt til drift, og ud af dem så er det 1,7 milliarder, som falder til sundhedsområdet. Og så er det lidt over 1 milliard, som er andre tilskud, og det er for eksempel i forhold til forsyningspligten, og også i forhold til passagerbefordring, jævnfør servicekontrakterne. Det bruger man nærmest næsten 0,5 milliard på til sammen. Og så er der kommunerne, som får lige knap 2 milliarder. Og så har vi lovbundne udgifter, som svarer til næsten 1,5 milliarder. Og ud af dem, så er det 750 millioner, som går til sociale formål. Resten, 581 millioner, dem regner vi med, bliver brugt til byggeri og anlæg næste år. Det vil sige rundt omkring på kysten og andre steder. I forhold til vores prioriteringer for forslag til finanslov 2026, så er det, at vi står i en meget svær situation. Likviditeten i landskassen er alarmerende lav, og der er ikke udsigter til store nye indtægter, og det er derfor, vi er nødt til at blive bedre til at finde nye indtægter. Vi får flere og flere udgifter. Derfor kan vi ikke længere gøre, som vi plejer. Vi er nødt til at ændre vores vaner og den almindelige måde at arbejde på, og det er ved at have mindre administration, mindre udgifter til administration, og så nye og flere indtægter. Og i forhold til vores plan over for de kommende 4 år, så er der besparelser allerede i 2026, samt en plan, der skal bringe økonomi i balancen over de kommende 4 år. Og der er nogle reformer, der skal udarbejdes i forhold til det. Og så i forhold til den videre proces, så er det vigtigste, vi gerne vil sige, det er, at vi glæder os til at forslaget bliver behandlet på efterårssamlingen. Fordi der får vi også mulighed til at fremlægge om, hvilke muligheder der er. Og jeg glæder mig også til finanslovsforhandlingerne, som bliver indledt efter første behandling. Og når i slutningen af september, så kommer første behandlingen af forslag til finanslov 2026. Anden behandling bliver cirka medio oktober, og i løbet af den periode, hvis der kommer så kommer der sikkert nogle tilpasninger i forhold til indtægter og udgifter. Og vi kommer helt sikkert med et eller andet udkast, og også fra resultaterne fra forhandlingerne fra finanslovsforslaget. Så efter andenbehandlingen, så sker der en tredje behandling, som er cirka medio november, hvor vi så kan fremlægge det endelige resultat af finansloven for næste år og budgetårene. Før jeg siger tak, så vil jeg gerne lige sige igen, at vores vigtigste opgave lige nu, det er, at vi ikke længere kan fortsætte, som vi gør. Det er vi nødt til at sikre, at vi holder op med. Vi er nødt til at tænke nyt, vi er nødt til at lave ændringer, hvis det her er resultatet af den måde, vi har kørt på i mange år. At vi har fået flere udgifter, og at landskassen er blevet trængt. Vi er nødt til at se fremad, og hvis vi skal sikre fremtiden og sikre, at vores børn har en bedre fremtid, end vi har nu, så er vi nødt, end de har udsigt til nu, så er vi nødt til at gøre noget nu. Men der er stadig tid til at gøre noget. Men hvis vi fortsætter i samme spor, så ender vi med en landskasse, som ikke er særlig god, som vi så giver videre, en økonomi, som vi giver videre til vores børn og børnebørn. Men hvis vi ændrer på tingene, så kan vi give dem et bedre grundlag. Og den
kritik, der har været i mange år af vores administration, at vi har alt for meget administration, og der er for lidt fokus på mennesket. Det vil vi gøre noget ved nu. Og det er næsten 900 millioner, som vi allerede er gået i gang med at skære. Bare ved at kigge på vores ikke-lovbundne udgifter. Så det næste skridt, det må være, at vi tager ansvar og tager handling for de fremtidige generationers skyld. Det var det vigtigste, som jeg gerne ville fremlægge. Den første, der er mulighed for at spørge, det er Jensine fra Sommetjap. Jo, tak, og tak for dit oplæg. Jeg vil bare lige spørge. Du siger, at vi ikke kan fortsætte i samme måde, som vi gør nu. Det har du sagt flere gange under dit oplæg. Har du nogle håndgribelige forslag? Altså, hvis vi skal spare så meget, og hvis landskassens likvidmidler er i så farlig en situation, så er det har der brug for håndgribelige ting, altså hvad er det, vi skal være bedre til, hvordan er det, vi skal blive bedre til at få indtægter, og hvilke forestillinger har I omkring det? Der er 2 ting, vi skal gøre. Den første, som jeg allerede har sagt, det er, at vi har fundet næsten 900 millioner fra ikke lovbundne bevillinger. Men når det så er sagt, de her reformer, selvom vi kører de her reformer, så er vi også nødt til at have flere indtægter, og derfor er vi nødt til at blive bedre til at finde indtægter, og det er via erhvervet. Og vi er nødt til at finde andre erhverv, som kan støtte op om fiskerierhvervet. Og i den forbindelse kan vi ikke komme udenom, at vi kan se, at der er fremgang i blandt andet turismeområdet, som vi kan bygge videre på, således at de midler, vi får derfra, så kan vi få flere midler i omløb, og så som det tredje, i forhold til vores økonomi, så er vi nødt til at have flere indtægter fra mineral efterforskningsområdet. Fra starten af den her valgperiode, så har vi udleveret flere udnyttelsestilladelser, og der håber vi også, at det får et positivt resultat, og kommer til at støtte op om vores økonomi, at det skaber jobs, og også giver nogle indtægter via salg til udlandet, eller eksport. Det er så de vigtigste skridt. Der er fiskerierhvervet, der er turismeerhvervet og mineralområdet, hvor vi skal skabe nogle bedre vilkår, og så skal man også se på hele økonomien samlet, det man er ved at arbejde på. Sammen med naalakkersuisut op for erhverv, så er vi også begyndt at kigge på en reform af erhvervsområdet. Det vil vi blandt andet begyndt at arbejde på. Fordi det er det, som det offentlige skal arbejde på. At vi skal sikre, at vi har et godt grundlag for at have nogle indtægter og noget gang i hjulene her i erhvervet. Og det er blandt andet de spor, der er blevet lagt ud i forrige valgperiode, som vi arbejder videre på. Lige nu er vi i gang med forskellige forberedelsesarbejder, hvordan er det, vi kan ændre på tingene, som kommer til at have en positiv effekt i forhold til landets drift og virke. Og så som det 5. og sidste her i landet, så skal vi have meget mere udvikling på den grønne energi her i landet. Og lige nu er der også et stort udbudsarbejde i forhold til vedvarende energi, og over den næste årrække, så kan vi sikre nogle store indtægter af den front. Det er blandt andet sådan nogle ting, altså vi at have mere eksport, sikrer vi et godt grundlag. Det er det, vi prøver at gøre noget ved. Udover skattereformen, så er der planer for turismeområdet, som man også har arbejdet på tidligere. Og der er også en ny minerallov, som man er ved at se på. Der er også en plan for andre områder, som man er i gang med at arbejde på. Et opfølgende spørgsmål. Mit andet spørgsmål. Det vil ikke have set sådan her ud, hvis ikke staten havde lagt spiraler i grønlandske kvinder.
Det har du jo også tidligere givet udtryk for. Vil man pålægge staten et ansvar for, jeg ved ikke om man kan udfærdige noget dokumentation for det, fordi den her spiralsagsundersøgelse, den bliver udskudt og udskudt. Men kan man pålægge staten i forhold til udviklingen i den demografiske udvikling, altså at der er blevet gjort skade på Grønland, er der nogen beviser for det? Altså de her undersøgelser, de er i gang lige nu, men vi kan allerede se, at hvis vi kigger på tallene her i landet, så har den danske stats indlæggelse af spiraler i grønlandske kvinder har medført et kæmpe fald i antallet af folk, der bliver født i Grønland. Og det er blandt andet en del af grunden til, hvorfor vi er i den situation, som vi er i dag. Det vil sige, at den her befolkningssammensætning, hvor der er færre, der skal forsørge flere, og det er det, som bunder i, og det er den danske stat medansvarlig i, og det er de også nødt til at gøre noget ved. De er nødt til at påtage sig deres ansvar i forhold til, hvad de har gjort i Grønland, som har gjort, at der blandt andet har været familier, som ikke har kunne få mere familie, og det er de nødt til at gøre noget ved, enten ved at sige undskyld eller ved andre midler. Det er nødt til, det mener naalakkersuisut, at det er staten nødt til at gøre nu. Og den danske stat har også i mange år ikke lagt særlige bevillinger på områder, som de er ansvarlige for i Grønland. Det mener naalakkersuisut. Vi siger, at I vil mindske administrationen som følge af det. Vil det så ikke komme flere ledige? Set i forhold til, hvordan det kører nu, så kan vi ikke komme udenom, at vi er nødt til at gøre noget. Vores befolkningssammensætning, som den er i dag, vi kan se, at vi har alt for mange udgifter på administrationsområdet. Også på den anden side. Så vi regner ikke med, at det vil medføre en stigning af ledigheden, men vi er nødt til at gøre noget. Fordi vi kan se, at ved at vi sparer 850 millioner over 4 år, det første skridt bliver, at vi sparer på administrationen, således at administrationen i fremtiden ikke kan køre, som den kører i dag. Altså, de ting, som man vil spare på, det kunne ellers falde til andre formål. Og når man sparer på dem, så kan det også godt gøre ondt. Men så skal man lægge mærke til, at det er ikke lovbundne bevillinger. Altså vi har lovbundne bevillinger på sociale områder og andre områder, hvis det er for eksempel ældrepension og så videre. Men her er nogle midler, som vi har fundet uden for de lovbundne bevillinger. Lige efter valget fra maj måned, for at sige det direkte, fra cirka april-maj, fra siden arbejdet gik ordentligt i gang, så er det her de ting, som vi har kunnet fremvise af resultater. Bare ved en handling, så har vi fundet 850 millioner, som vi kan lave besparelser for. Så vi regner også med, at i takt med, at man laver besparelser, hvis man kan lave andre effektiviseringer, for eksempel, så kunne vi mindske de midler, vi bruger til administration. Der er også et opfølgende spørgsmål. Der står i den holdbarheds- og vækstplan 2, der udkom for nogle år siden, at selv hvis alle de foreslåede reformer, som det var, at den kom frem med, blev indført, jamen, så vil der stadigvæk være et underskud i landskassen i omkring 10 år fra ca. 2032 til 2045. Nu nævner du selv, at den danske stat har et ansvar for den situation, som vi står i lige nu på grund af spiralskandalen. Vil du gå til den danske stat for at finde indtægter og bede dem om eventuelt
at finansiere mere, give flere penge i landskassen, eller ligesom det forslag, der har været luftet, at hæve bloktilskuddet? For det første, en af de vigtigste opgaver, det er, at vi bliver nødt til at være bedre til at have større indtægter. Selvom vi laver nogle reformer i offentlige, så skaber det ikke i sig selv nogle større indtægter. Det er derfor, jeg sagde, at vi bliver nødt til at have nogle større indtægter end i dag inden for turisme og råstoffer. Vi bliver nødt til at udvikle inden for erhvervene, og vi bliver nødt til at opdatere rammerne inden for det. Og det er det, vi er fuldt i gang med for tiden. Og det er en af de største skridt, vi skal have. Og den anden skridt, det er, at statens pligter, som staten ikke har fuldført, og på grund af det, så er staten, bliver nødt til at staten gøre et større indsats inden for det, for at fuldgøre dets pligter. Og vi bliver nødt til at erkende, at det samfundsgrundlaget, som ellers kører, som ligesom alle andre lande, hvis vi kigger på tallene, så kan vi se, at der har været et stort fald i reproduktionen. Og det er det, som danske og stat bliver nødt til at stå ansvar for, og bliver nødt til at gøre noget for de konsekvenser, der har været. Jensine, ja, tak. Ledigheden vokser igen, men på den anden side er der stor efterspørgsel af arbejdskraft, så der er en usammenhængighed der. Hvordan kan vi løse det? For eksempel, at nu har vi jo pligt til at uddanne os, og hvor vi er en meget lille befolkning. Hvordan skal vi så sikre, at der er en større uddannelse, højere uddannelse? Det er en af de ting, som vi skal kigge på, og det er en af de ting, som der står i holdbarhedsplanen, vækst- og holdbarhedsplanen. Og det er det, vi også har besluttet os at fokusere på. Og der er nogle krav for det enkelte, at det skal have et højere uddannelse. Det er en af de kommende ting, som vi skal have ordnet. Og det er derfor, at nogle erhverv bliver nødt til at skaffe arbejdskraft udefra, men så vi skal alle sammen stå sammen om, at vi skal være bedre til at gå efter den lokale arbejdskraft. Og hvis vi kigger på det ledige, som er på jobsøgende, der er nogle udfordringer, hvor vi bliver nødt til at kigge på og fikse i lovgivning, og det er derfor, at vi gennem finanslovforslaget skaber muligheder for at gøre noget ved det, hvor man blandt andet skal kigge på, at man skal give krav til jobsøgende. Så vi har alle sammen den samme, vi er alle sammen i samme båd i hele samfundet. Vi bliver nødt til at arbejde, og vi bliver nødt til at give igen til samfundet for at skabe balance og forsørge, uanset om der taler om børn eller ældre. Så på den måde skal vi også sikre, at der er økonomi i omløbet. Og det der er brug for, det er alle. Vi har brug for alle og enhver til at arbejde.
står i finanslovsforslaget, ligesom du også selv er inde på, at likviditeten, kistebunden så at sige, den er så lav, at der skal gøres noget for at tilføre flere penge til likviditeten. Der står så også i finanslovsforslaget, at det endelige finanslov, der skal partierne finde ud af, hvordan det er, at man finder et overskud allerede for 2026, så der kan tilføres flere penge til kistebunden. Når du går til forhandlingerne med de andre partier, hvad vil du så gå til forhandlingerne med for at netop at finde flere penge, så der kan komme overskud allerede for næste år? Som jeg sagde i oplægget, så er indtægtsforventningerne forventer vi ikke at vokse hurtigt. Men det, vi kan kigge på, det er vores egen struktur og organisering, og hvordan vi kan have større indtægter. Og i forhold til nye indtægtsmuligheder har man fundet lidt af, men ikke mange. Men jeg glæder mig mest til finanslovsforhandlinger med, og hvordan vi kan løse i forhold til det store udgifter og det offentlige, og hvordan vi kan løse udfordringen. Som vi sagde, vi har forventninger at have overskud i det næste 4 budgetår, men så enhver, uanset om der er tale om mig selv, eller nogen alle andre enhver, bliver nødt til at sikre, at det skal have nogle penge i opsparingen. Så det er derfor, at vi bliver nødt til at have, at det er et pligt, som vi pågiver os selv at have overskud i fremtiden. Ja, tak. I det forrige valgperiode har der været nogle forskellige initiativer i det politiske niveau, for eksempel skattereform på 300 millioner, hvor der vil være nogle borgere, der får lidt bedre vilkår. Og i forhandlingerne med partierne, er der allerede nogen, som er allerede bundne, eller er der muligheder for at tage aftaler igen, eller fjerne aftaler, tidligere aftaler, bare som for eksempel børn og familier, naalakkersuisut har sagt, at den her med tirsdag, at der er nogle dage, hvor folk ikke går på arbejde. Hvordan kan naalakkersuisut støtte op omkring den voksende inflation og voksende dagligvarepriser, og er der muligheder for at gå tilbage igen, hvor det giver dårligere muligheder eller vilkår for borgerne? Det er slet ikke formålet med naalakkersuisuts initiativer, og i forhold til finanslovsforslaget, det er slet ikke for at give dårligere forhold til borgerne. Formålet er i det dårlige situation og det dårlige økonomi, vi skal kigge ind i vores selv, vi skal fjerne fra selve det centrale administration, blandt andet fra ikke lovbundne udgifter. Så planen er slet ikke at tage fra det enkelte borgernes lommer. Så det kan vi gøre, så frem Inatsisartut ønsker det, men det er naalakkersuisut, det er ikke, hvad naalakkersuisut ønsker. Så vi har ikke planer om at tage yderligere fra det enkelte borgers, for eksempel gennem skat. Slet ikke. Lige for at ridse mit tidligere spørgsmål måske lidt skarpere op. Mener du, det er en god eller en dårlig idé at gå til Danmark og bede om et forhøjet bloktilskud? Statens tilskud og det, at vi forlader os så meget på tilskud, synes jeg grundlæggende er en dårlig ting. Fordi det giver en afhængighed. Så vi synes, at
hvis staten skal opfylde sine pligter, og hvis naalakkersuisut kræver det, så skal det være noget, som vi kan udvikle videre på. Altså det er ikke bare noget, der skal falde ned i driften, men det skal være noget, som vi kan udvikle os videre på. Det synes vi fra naalakkersuisuts side. Vi har et behov for udvikling. Vi har behov for bedre rammer på erhvervsområdet, og også rent redskabsmæssigt på andre måder. Så det skal ikke kun bare være ved at hæve tilskuddet, men det skal være at give nogle bedre rammer. Og naalakkersuisut har til hensigt, at hvis der skal gøres noget, og hvis den danske stat skal gøre noget, så er det noget, der skal give os nogle bedre ressourcer i fremtiden, og det skal ikke være noget, der binder os fra at gøre noget andet. Det var det, jeg havde at sige i forhold til det her pressemøde. Vi glæder os i forhold til, hvad vi kan gøre for at forbedre økonomien i fremtiden, og for at snakke sammen om, hvad vi kan gøre i fællesskab for at sikre det. Og partierne og politikerne, det er ikke kun os, der skal snakke om det. I borgere, I har også mulighed for at gøre jeres stemme gældende, fordi det er vores allesammens penge, der er tale om. Og så er det også folkevalgte, som skal prøve at forvalte, hvordan vi bedst forvalter de her penge. I må have en god dag.